Først til et emne, som formentlig også denne søndag har givet masser af diskussion og skænderi i mange hjem, nemlig de store børns drikkevaner. Eksperter slår nu alarm over for forældrene, som bærer en stor del af ansvaret for de danske børns noget kedelige europarekord i druk. Mange forældre accepterer nemlig børnenes drikkeri og supplerer lige frem med både øl, spiritus og penge til drukturen. Og den holdning får, viser nye tal, børnene til at drikke endnu mere. Jægerspris, en lille fredelig by i Nordsjælland. Her er 5.000 indbyggere og selvfølgelig også en årlig byfest. En fest, som for byens unge betyder 4 dage med fester og druk. Det er en anden verden end den, man lever i, når man er ædru. Det er en helt anden verden. 14-årige Niklas Hein bor sammen med sin mor, bror og stedfar i et parcelhuskvarter i Jægerspris. Han drikker mellem 15 og 20 genstande hver eneste weekend, og mange af ølene får han af sin mor. Jeg har 4 øl, dem kan du tage med. Ja. Jeg har lavet store frikadeller derop til. Ja, spiser Dennis hjemme? Jamen, ja, han har også Camilla, så det, jeg ved ikke, hvor... Du ved ikke, om han spiser hjemme? Jamen, det tror jeg ikke, han gør. Det tror jeg ikke. Jeg tror, han spiser derovre, så kommer han hjem. Ja. Men de der. Mm. Og Jægersprisfesten er langt, så det får ikke, at hjernen ligger helt i sprut, ikke? Ja. Det er de unge nu om dagen. Jeg kan ikke spænde ben for dem og sige, det må de ikke. Og det ønsker jeg heller ikke at gøre for dem. Men jeg vil også godt have, at jeg har lidt føling med, hvad det er, de tager. Og hvad det er, de drikker, ikke? Altså, men derfor er det ikke ens betydende med, at han ikke har drukket flere end dem, jeg har haft givet ham med. Hvor lige sige øl? Min øl kommer først kl. 7. Tag en taske. Man må sgu da ikke have øl med alkohol. Nej. Men vi drikker det alligevel. Ja, det er sgu da godt, man. Det er da billigere end fadølene, mand. Nu kommer min kusine fandme også med en øl i hånden. Du ved godt, du ikke må drikke for din mor, ikke? Nej, nogen må, og andre må ikke. Men forældrenes holdning til børnenes alkoholforbrug er helt afgørende for, hvor meget de drikker. Hvis forældrene helt klart siger, at vi synes ikke om, at du drikker og bliver fuld, jamen så er det nogle signaler til den unge, der gør, at de drikker simpelthen mindre. Sundhedsstyrelsen offentliggør i den kommende uge en ny analyse, som sætter fokus på forældrenes påvirkning af børnenes alkoholforbrug. 7 ud af 10 børn siger nemlig, at deres forældre er ligeglade eller ligefrem synes det er i orden, at de drikker sig fulde. Og den holdning får børnene til at drikke endnu mere. De unge drikker, fordi de voksne accepterer det. Det er fordi vi synes, at det er i orden, at man drikker, og man drikker meget, og man bliver fuld, at de unge faktisk gør det. Hvis forældrene accepterer, at børnene er fulde, så begynder 25% af drengene og 16% af pigerne at drikke allerede som 12-årige. Men hvis forældrene derimod ikke accepterer drikkeriet, er det kun 16% af drengene og 5% af pigerne, der tør trodse forældrenes forbud. Jamen, jeg vil simpelthen have, at de skal sige til deres børn, at der er så ingen grund til, at du drikker, før du bliver 15. Du har massevis af ting at slås med, når du er teenager. Du skal finde ud af det med vennerne og festerne, og måske endda ovenikøbet med kæresterne. Og det har jeg ikke lyst til, at du skal gøre i bedøvet tilstand. De gør det alligevel, det ved jeg. Det er 100%. Men tror du vil drikke mindre, hvis man er negativt indstillet overfor det? Ja, det tror jeg, fordi jeg ville ikke så gerne have ballade med at komme hjem der om aftenen, når hun kunne se, at jeg drukket. Så ville jeg ikke drikke med, end jeg var fuldstændig ædru, når jeg kom hjem. Okay, for det er ikke stærkt, der er 27,5% i. Er der det? Og langt de fleste danske forældre vælger ligesom Niklas' mor at give børnene frihed frem for forbud. Paul og Pia Andersens søn Martin er lige fyldt 15 år. Også han drikker næsten hver weekend med forældrenes samtykke. Vi giver ham 2-3 øl med, hvis han beder om det. Og så tror jeg også kun de 3 bliver drukket. Jeg ved det ikke nøjagtigt, men jeg tror, hvis de sådan rigtig er til fest, så tror jeg, at de er måske 3 stykker om at dele en kasse øl, ikke? Jeg tror, de får de her 10 øl hver. Og så får du ikke for fange de der, så går det ned over tøjet. Jeg er lige ved at købe 3 kasser øl. Har I købt 3 kasser øl af? Har I lavet drukket det? 2. Hvor meget har I været om det? 3. 3 mand til 2 kasser? Jeg har drukket siden morgen. Efter jeg mødte dig. Har I så været i gang siden? Så kan I op og stå, hvis I er oppe og... Det er
så have flere af det endnu, synes du? Ja, vi har stadig 2 kasser nu. Okay. Slap nu lidt af også. Der vil jo blive slåskamp, hvis jeg siger, ved du hvad, du må altså bare ikke drikke noget i aften, vel? Og så for ikke at ligesom undgå den kamp, så flyder man bare med, ikke? Det vil ikke være lige så sjovt, tror jeg. Hvis man har et baghoved, der man ikke må drikke, og man ikke må noget. Så hvis dine forældre sagde nej, så ville du drikke mindre? Ja. Hvis jeg sagde nej, så gjorde de det. Og jeg ved jo, at de gør det i skjul. Ja, så bliver det skjult. Vi vil hellere have det... Så vi vil hellere have det åbenlyst hos de andres forældre der, eller herhjemme. Det at eksperimentere med alkohol hjemme, det er snarere at rulle den røde løber ud og sige, at vi synes, at det er okay, at du drikker alkohol. Vi betragter det som noget, vi skal lære dig. Ligesom vi skal lære dig at drikke mælk og spise gulerødder. Hvor meget har du drukket? 4 øl. 4 øl? Ja, jeg har lige været hjemme og hentet 4 mere, det er fordi, der er nogle andre, der også har fået øl. Jamen, så stopper du lige lidt for i dag, ikke? Jo. Hej, hvad hedder du? Jeg er Mie. Hej, Kim, jeg hedder Trine. Det er helt vildt lækker. Ja, jeg plejer at hedde Trine i hvert fald. Synes du, jeg er lækker? Synes du, jeg er det? Helt vildt lækker. Nej, det synes du ikke. Jo. Synes du godt nok? Du er helt vildt lækker. Godt nok, så se dig, Kim. Så siger jeg bare. Hvad nu, hva'? Hvor mange har du gået sammen i aften, hva'? Hallo, hvor mange har du gået sammen i aften, hva'? Hvorhen? Noget med hende. Ja, hvorhen? Jeg aner det ikke. Det er heroppe bag, eller noget. Der er desværre mange negative konsekvenser. Det kan være lige fra, at de kommer på skadestuen til udpumpning, men det kan også være mindre ting. Skænderier og slagsmål og kriminalitet og mange andre ting. Ja, der var en anden, der slog på en af mine venner. Den tænker jeg da lidt om nu, ikke? Altså, det må jeg da ærligt indrømme. Om jeg alligevel har været for runde arme til at lade ham få så meget spil. Selvfølgelig gør jeg det, men jeg håber selv, Niklas stopper op og siger til sig selv, hertil, længere vil jeg ikke. Der er alt for meget lal omkring det her med børn og alkohol og opdragelse omkring det. Nu må vi som voksne og forældre påtage os det ansvar, det er at opdrage børnene også på det område. Ellers går det galt. Det er fundamentalt, at der sker en ændring af den måde, vi forholder os til alkohol på i det danske samfund. Forældre de har meget større indflydelse på deres børns alkoholvaner, end de egentlig går og tror. De skal bare bruge det. Der er mange negative oplevelser og farlige oplevelser forbundet med de unges alkoholforbrug, fordi det er et meget beruselsesorienteret forbrug. De drikker rigtig meget, når de drikker. De eksperimenterer og bringer sig selv ud i risikozone med risikoadfærd. Så det er afgørende vigtigt, at forældrene får en snak med deres undersøgelser, som viser, at forældrenes holdning har en meget stor betydning for, hvor meget de unge drikker. Så det der med, at man som forældre ikke har noget indflydelse på de unges alkoholforbrug, det er direkte forkert. Man har jo sådan haft en eller anden opfattelse af, at man skulle lære sine unge at drikke. Og det skal man jo bestemt ikke, fordi det skal de nok få lært, hvis de har lyst til at lære det. Man skal selvfølgelig snakke med sine unge om at omgås alkohol, og hvordan man omgås alkohol. Men det er en helt misforstået opfattelse, for min mening, at man skal servere alkohol for sine unge derhjemme. Jeg synes, det er alt for tidligt. Jeg synes, de unge mennesker skal have lov til at være børn i meget længere tid, end det, der er virkeligheden i dag. Unge, der starter med at drikke tidligt, de har en forøget risiko for at få et højt forbrug og problemer med alkohol selv senere i livet. Det er dem med det tidlige forbrug, der også har det høje forbrug i senere perioder. Hvad hedder du egentlig? Charlie. Steffen her. Den kendte skuespiller Allan Olsen, der fik sit gennembrud som roden i ungdomsfilmen Mig og Charlie i 1976, blev selv alkoholiker i en ung alder. Jeg gik i en gruppe af drenge, hvor vi syntes, det var spændende at udforske det her alkohol, og man var stor i slaget, jo mere man kunne drikke, og hvis man blev rigtig, rigtig skidefuld og sådan noget, så var man, wow, så du hvor fuld jeg var her forleden dag. Så det var også noget med, at man skulle vise sig over for sine kammerater, og man skulle bryde nogle grænser, og man skulle være modig. Kom ned herover foran bajerne. Hvad skal der komme herover, mand? Det her, det sneer. Hvad skete der så? Ens følelse bliver anderledes, når man er fuld. Ikke? Og det skal man altså vente lidt med, fordi man er jo stadigvæk i en udvikling som teenager. Hvis man er 12 år, når man starter med at drikke alkohol, det passer sgu ikke til systemet. Altså, det gør det ikke.